Næste opgave er, at jeg skal opbygge understellet af bordet. Jeg har allerede lavet benet her. Det går også på flere måder. Jeg synes, det er nemmest at starte med at ligesom lave aftrykket af benet. At starte med at lave et rektangel. Jeg trykker på R. Og det er firkantet stykke, hvor jeg er 4x4 cm. Jeg skriver 0,04 semikolon 0,04. Sådan der. Det der har jeg lyst til at samle til en gruppe, så jeg tager lige og vælger det. Og så laver jeg en lille gruppe ud af det. Så skal jeg have en masse hjælpelinjer. Jeg trykker på line. Jeg søger endpoint, og jeg søger endpoint. Det bliver jeg ved med. Endpoint. Endpoint. Jeg trykker ikke, før jeg er sikker på, at det står endpoint. Der. Og der. Yes. Så tager jeg min gruppe der. Flytter ned i første omgang ned i krydset der. Og sidenhen flytter jeg det ud her 2 cm. Grund til 2 cm, det er fordi, at materialetykkelsen er 4 cm, så det er halvdelen. Så flytter den tilsvarende ned der. 0,02. Sådan der. Så er det, der er aftryk af bordet, placeret lige over rundingen. Det ser pænt ud. Så tager jeg lige og laver en masse kopier. Jeg trykker for Move. Jeg trykker fat i det, jeg gerne vil movere. Den er valgt allerede. Jeg holder kontrol nede. Jeg kører fra On Edge over til On Edge. Jeg fra ny On Edge og On Edge der. Og endelig så kører den fra der og til der. Sådan der. Så går jeg hen og sletter min hjælpelinje. Den har jeg sådan set brugt færdig. Væk med dig. Væk med dig. Væk med dig. Væk med dig. Hele vejen rundt. Og alt sammen for at starte med at lave nogle nye rektangler. Jeg trykker på R. Jeg tager fat i bunden der og går op til midtpunktet, hvis jeg kan finde det. Det kan jeg godt. Sådan der. Jeg laver en ny fra der og til midtpunktet der. Det der ideen med det her, det er, at jeg rejser de her rektangler op, og så skal det være der de brædder, der holder benene. Der. Perfekt. Og det gør jeg lige. Spørgsmålet er, om jeg skal slette mine hjælpe firkanter, inden jeg kommer så langt. Jeg tror lige, jeg sletter dem. Så har jeg fat i push-værktøj. Det stykke, jeg havde der, det var 9 cm op til krumningen. Så jeg flytter op her. 0,09. 0,09. 0,09 og 0,09. Yep. Så skal benet bare flytte på plads, så at sige. Jeg skal lige vende zoomen rundt, så det er nemmest for mig. Jeg går ind her. Jeg vælger gruppen. Jeg trykker M for Move. Jeg tager og finder midpoint. Midpoint der, den skulle flyttes hen til. Holder kontrol ned for at tage en kopi hen til endpoint. Der skulle den gerne sidde perfekt. Jeg gør det samme tricks over herover, at jeg trykker på Move. Jeg går ned og finder midpoint. Jeg holder kontrol nede og endpoint. Det gik ikke godt. Prøv det igen. Kontrol Z for at komme tilbage. Jeg vælger. Jeg trykker Move for at kopiere. Jeg holder kontrol ned for at tage en kopi. Jeg søger midpoint, og jeg går over og endpoint. Der. Jeg skal have gjort sammen med de sidste. Allerførst tager jeg lige og flytter den hen i nærheden. On face, det er godt nok. Jeg går ned her. Flytter lige en smule rundt. Sådan der. Jeg tager fat i Move. Midpoint. Hold kontrol ned.
og over til endpoint, og endelig den sidste. Ctrl Z, nu kan jeg over i det. Jeg vælger den sidste. Jeg trykker move, og den sidste skal ikke kopieres, den skal bare flyttes fra midpoint til endpoint. Sådan der. Så er der faktisk lavet understel til mit bord. Jeg tager lige og vender den rundt igen, så at den står på jorden. Det gør den så ikke, fordi nu har jeg flyttet den ned. Det kan man så overveje, om jeg gider at flytte den op. Det tror jeg faktisk ikke, jeg gider. Sådan der. Så er bordet grundlæggende lavet. Yes. Stop.